Godmorgen, Sonja. Godmorgen. Hvad skal vi? Vi skal ud og hente Lukas' fødselsdagsgave. Det skal vi nemlig. Det er bare ikke hvilken som helst fødselsdagsgave. Det vil sige, at det er i hvert fald ikke så traditionel en gave, vel, Tonne? Nej, det kan man vist ikke sige. Så, men I kan jo følge med her, så vil I finde ud af, hvad det er, at Lukas skal have i fødselsdagsgave. Og PS, til jer, der ikke ved det, så er Lukas Tonnes kæreste. Så er der kat på vej ud. Det er virkelig, virkelig en regnfuld dag. En eller anden tid, så er det så godt nok, at det ikke lige er godt vejr i dag. Fordi at så skulle vi have været ude at lave en mørtelryggen. I og med at det regner, så kan jeg også tillade mig at tage den her dag her ud af kalenderen. Eller i hvert fald noget af dagen. Vi har lige en times tid kørsel. Og vi snupper firmabilen, for vi er en lille smule i tvivl om, hvor meget de der fylder, som vi skal hente. De der. Det der. Nå, vi vil komme afsted nu. Ja. Vores firmabil. Det er godt, vi har sådan en. Ja. Det er det altså. Det er dejligt, når man er i tvivl om det, man skal hente, kan være i en normal bil. Ja, men er du klar over, hvor mange gange jeg har købt den fri for at køre med Briens Mørts efterhånden? Ja, det er heller ikke få gange, da. Nej, det er sgu ikke. Om det her fødselsdagsgave, som vi er på vej op hen. Ja. Og Tonja, hun har ondt i maven, fordi ja. Hun er bange for, og hold nu godt fat, hun er bange for, at gaven til Lukas måske dør, inden han får den. Ja. Og vi har jo endnu ikke sagt, hvad det er for noget. Det er ikke så sjovt, faktisk. Nej. Måske I nu kan begynde at gætte det, fordi jeg sidder og er bange for, at gaven ikke har nogen hale, når vi når hjem med gaven. Vi skal passe meget på gaven. Meget. Den må ikke blive bange. Den? Nej, altså, gaven må ikke. Altså, hvis den kan hale, så ved man jo, det er den. Så lille update. Hvad tror I, det er? Ja. Skriv det ned i kommentaren nu, inden vi kommer videre i videoen. Ja, så vi sætter lige videoen på pause. Så er vi ankommet til destinationen. Nu vil vi gå ind og sige hej herinde, og vi kan selvfølgelig ikke lige filme hende, men jeg vil stadigvæk ikke lige afsløre helt, hvad det er. Det kommer lige om lidt. Ja. Men ellers så bliver den meget mørk. Nå, de skifter sådan lidt. Det. Ja, de skifter efter, når de sover. Det her, ja, for det ser så han er. Det her, det er Lukas' gave. Ej, hvor jeg han kan ikke få den til at fokusere, faktisk. Han bliver så glad for den. Sådan. Han er mega glad. Det er en lille konge. Krone. Krone. Mm. Cool. Og han har hans hale inde. Jeg håber virkelig, at den kan få lov til at beholde den. Ja. Nå. Kom rundt, hva'? Den hopper lidt. Den hoppede. Det kan være, han kan lide din trøje, Tonja. Ja. Så stor bliver den simpelthen. Ja. Ej, hvor på at sætte ned ved siden af. Nej, det kan du måske ikke, Tonja, fordi han kravler helt vildt. Han springer rundt. Og de er ikke sådan en selskabs... Ej, det gør den der også, hva'? De er meget med at hoppe. De er så glade for at hoppe. Ja. Nå. Man skal lige lære at håndtere. Ja, det er lige med den ene hånd foran den anden, og så, så er de lidt mere rolige. Mm. Og den her, den falder så til ro på et tidspunkt også, fordi han kan godt lide at være ude. Hvor gammel er den der? Den her, den er 2 år. Nå. Ej, næsten. De er simpelthen så fine. Det kan de godt holde til. Det kan de godt holde til, ja. Kom her. De laver nogle gange også den lille sådan nogle trust falls der. Det var en lang spring, han så her. Den tænker, det ved jeg ikke rigtig, om jeg har lyst til det der. Nu er den ved at være faldet til ro, tror jeg. Nu kan jeg slet ikke. Okay. Altså, jeg har en her, der er klikket i går, så vi kan jo se forskellen. Den er jo helt lille. Nå, det er simpelthen en lille unge. Ja, den klikkede i går, så de er jo så små. Og nu er den her, den er efterhånden. Den er jo ved at være næsten 4 måneder. Nå, okay. Mange tak. Jeg vil tage dem ud i bilen, så. Ja, tak for det. Hej, hej. Så, vi skal lige hurtigt have den ind i bilen, fordi
Jeg ved ikke rigtigt, om I hørte det, men de må helst ikke blive for kolde. I hvert fald ikke under 18 grader. I nu har den halen, og det er jo simpelthen, det var simpelthen den her konge. Krone. Jeg bliver altid siger konge. Det er, altid, det er jo den her kronegecko, som vi har været oppe og hente. Og så er I altid og drikker. Og den ser ud, som om den er faldet til hos Tonja ret hurtigt. Ej, hvor er det sødt, den sidder og drikker. Det er så sød, den er. Vi håber nu, at den ikke bliver syg, eller? Ej, hvor er han sød. Noget som helst. Jeg tror, at den var tørstig, Tonja. Kæft, han er sød. Hvad? Åh, oh, han er sød. Nå, hvor er den sød. Den var da tørstig, Tonja. Ja. Den er sød, fordi den gør det så langsomt. Fik den mad med. Nu vil vi forsigtigt sætte næsen hjem af. Ja. Vi var lidt i tvivl om, lige hvor meget det hele det fyldt. Jeg vil lige hjem og skifte hans. Gør den lidt fin. Ja, det er så spændende at se, hvad Lukas han siger. Kæft, den er sød, man. Jeg håber bare, at han nu ikke bliver syg eller noget undervejs hjem. Ja. Så kom vi hjem efter en meget, meget, meget regnfuld tur. Og heldigvis så er den her lille kronegecko, den er faktisk okay. Den virker lidt livlig. Skal han ikke se den? Skal Mellon ikke se den? Han skal ikke skrabe livet af den. Nej. Se Mellon, hvad der er derinde. Mellon fatter ingenting, at der er dyr derinde. Nej, ikke endnu. Han må heller ikke se den. Du må ikke røre den. Nej, det må du ikke. Det bliver kunstnerne. Det får lidt ro. Holder du øje med ham, så han ikke skubber låget af? Nu skal lige have lidt vand i os. Ja, det går lige ud og gør. Kan du vide, hvor meget? Mm. Er du op? Må han ikke det? Det, må, det tror jeg da nok, han må. Det er jo din. Eller, ja, det er din. Det er min indtil videre. Ja, det er din gave. Kom. Ah! Det kan nok ikke indgå med. Husk nu, det der er fra. Sådan der. Hoppes. Nå. Skal vi vende op og lege? 3. Til løb. 2. 1. Kommer du? Det er så hoppes, ja. Pitti. Nu kan den lige få en par hop herude. Ej, det føles altså sjovt. Nå. Han er fandme sød. Jeg skal lige have ham ordentligt over på den her. Mm. Så tænker jeg, nej, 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 nej. Jeg elsker det der. Så er det det, ven. Så, nu er der altså mad til noget.